Detektiven er Dupont og Dupont. Det er Dupont ham selv. Hvad siger du? Et mor? I en lade? Nu? Jeg kommer med det samme. Hej Dupont. Her er rapporten. Jeg har afhørt alle vidner, og vi har kigget meget grundigt på livet, men der er ikke nogen synlige skader ud over et slag i panden. Okay, tak Dupont. Mystisk. Gad vide. Der er noget, der ikke stemmer her. Det må være et eller andet, vi kan bruge til noget. Det er bare... Det er som om, der mangler noget et eller andet sted. Som om det ikke hænger sammen. Det der røret passer ikke ind. Hvad med søsteren? Jeg tager ud til gerningsstedet igen. Der må være nogen i nærheden, der ved. Bare et eller andet. Bare nogen. Dumme rive. Er det dig, der har gjort det? Er det dig, der har gjort det? Måske er det hende. Er det dig, der har gjort det? Hvad snakker du om? Det siger de jo alle sammen bare. Røvler. Jeg kan ikke mere. Måske har jeg den nu. Ja. Jeg finder Dupont.